Safe Sky Combat Short. Jeg bruger en størrelse medium, og det er redesignet fra 80'erne, altså den helt korte uh, split short, som nu når man løber hurtigt i, så kommer der en masse af luft op. Der er en lille brief, altså en lille underbuks indenunder, som gør den virkelig komfortabel at have på. På indvendig side, på hver side, er der gel pockets. Der er plads til cirka to geler på hver side, så passer perfekt til maratontræning. God fornøjelse.